september. Jeg er blevet bedt af Bent Sørensen, som sammen med Inge Gnefke om nogen kan sige sig være pionerer i det danske menneskerettighedsarbejde, når det gælder tortur, om at oplæse en tale, fordi han desværre selv er blevet forhindret i at holde den. Den lyder som følger. 11. september efterhånden blevet synonym med angrebene på World Trade Center, Pentagon og også begyndelsen på War on Terror, en ny doktrin i amerikansk udenrigspolitik, der har sat menneskerettighederne under pres. Men den skelsættende dato er i mere end en forstand en dag med terror, krig og historiske omvæltninger. Hvis man spørger en chilener, vil den 11. september ofte være reference til 1973, startskuddet på en frygtelig periode i Chiles historie, dagen hvor militærkuppet lykkedes for general Augusto Pinochet, hvor den demokratisk valgte præsident Salvador Allende blev dræbt. Navne er mange. Den verdenskendte musiker, guitaristen Víctor Jara, hvis fingre blev knust, blev offer for tortur og døde på Santiago Stadion. Som sagt er navnene mange. Flere end 100.000 personer skyndes at være blevet tortureret i kølvandet på kuppet og diktaturet i Chile. Personer, der havde forsvaret retsstaten, blev torturofre i diktaturstaten. Heldigvis lykkedes det mange at flygte efter 11. september i Chile. Mange fandt ly i Europa, og en del kom til Danmark, hvor de fandt beskyttelse og blev modtaget på en måde, som vi i dag skal huske og være stolte af som danskere. Kuppet i Chile og juntastyret i Grækenland betød også, at danske læger valgte side. De gik ind i arbejdet mod tortur, og først og fremmest var det læge Inge Gnefke, der om nogen var pioner inden for dette arbejde. Hun startede med at hjælpe netop torturofre fra Chile, ofre fra 11. september i Chile, og stiftede få år senere Rehabiliteringscentret for Tortur. I de følgende år så blev arbejdet mod tortur helhjertet bakket op af skiftende regeringer, og danske statsministre som Anker Jørgensen, Poul Hartling, Schlüter og Nyrup, ja, de var alle med på, at arbejdet mod tortur blev en aktiv del af dansk udenrigspolitik. Jeg tror, det bedste er blevet udtrykt af nuværende medlem af Europaparlamentet, Margrethe Auken, der dengang var SF's udenrigsordfører. Hun sagde om arbejdet mod tortur og antitorturcentret, at det var en af juvelerne i Danmarks ansigt udadtil. Danmarks ansigt, når det galt kampen mod tortur. Og Danmark har siden vedtagelsen af FN's konvention mod tortur i 1984 været foregangsland i den internationale indsats mod tortur, som har haft en høj prioritet. I 1993 i Wien indførtes Freedom for Torture i en skelsættende FN-deklaration i forbindelse med menneskerettighedskonferencen. Og det var på dansk initiativ, at FN siden 1997 har indstiftet en international dag til støtte for torturofre den 26. juli. Regeringen lancerede også i 90'erne initiativer for verdensomspændende ratifikation og implementering af FN's konvention mod tortur. Ja, faktisk har skiftende danske regeringer årligt været hovedforfattere og forslagsstillere til resolutioner om tortur i FN's generalforsamling og FN's menneskerettighedsråd, og har dermed bidraget til at øge beskyttelse mod tortur og de FN's medlemsstaters tilslutning hertil. Men, og så er vi tilbage ved 11. september. Så kom 11. september 2001. Med de forfærdelige billeder af angrebet mod tårnene i New York blev en hel verden lamslået og forfærdet over terrorens mange ofre. Det lykkedes præsident Bush at overbevise verden om, at der var tale om et angreb på USA, dirigeret og nøje planlagt og udført af en såkaldt terrororganisation baseret i Afghanistans bjerge, og det ifølge NATO's musketered var medlemslandenes pligt at deltage i en krig mod Afghanistan. Og men ikke mange, så var vi dog nogen, der forsøgte, men desværre helt og aldeles forgæves, at hævde, at terror ikke skal bekæmpes med krig, men at det var og er et politianliggende, og at tortur ikke var eller er et brugbart middel i kampen mod terror, men at tortur tværtimod skaber flere og nye terrorister. Tortur løser aldrig et politisk problem,
hverken på kort eller lang sigt. Tværtimod, tortur skaber og afføder kun politiske problemer. Danmark var i Anders Fogh Rasmussens regeringstid stolt over, at vi deltog i USA's krige. Vi var blandt præsident Bushes bedste venner. Folketinget vedtog terrorlove, først en, senere en til, og den danske retsstat og de danske borgers retsstilling blev med et slag som 11. september repræsenterede, forringet, og der var grønt lys til hemmelige ransagninger uden dommerkendelser, overvågninger og alt det, vi kender. Politiet og især PET fik lov til i praksis at gøre, hvad de ville, og så kunne man jo så spørge, hjalp det så overhovedet? Svaret er tja. Vi kender jo alle resultatet af indsatsen i Afghanistan. 43 dræbte soldater, torterede civile afghanske fanger, og som vi ser nu, så er Taliban atter på fremmarch. Jamen, vi har da grundloven, vil man sige. Og som der står skrevet på bygningen over på Nytorv, med citat fra den jyske grundlov, med lov skal man land bygge. Det er korrekt, men hverken frihed for tortur eller andre menneskerettigheder er ikke nævnt, og grundloven synes mere og mere at beskytte staten mod borgerne, end borgerne mod staten. Det er også en følge af 11. september. For eksempel så kan man ikke rejse en sag mod personer eller institutioner for at bryde grundloven. Man kan kun rejse en straffesag med henvisning til straffeloven. Ombudsmand Jørgen Steen Sørensen har for eksempel af egen kraft undersøgt, om Danmarks Radio havde brudt grundlovens paragraf 77 ved at indføre censur over for Adam Holm, værdig Deadline. Ombudsmanden konkluderede, at Danmarks Radio på det groveste havde overtrådt paragrafen, og så skulle man jo tro, at statsadvokaten straks var skrevet ind og anlagt sag. Men nej, tværtimod, det kan man ikke. Så det er ikke gratis at overtræde grundloven. Den 21. marts, for at nævne en anden sag, så vedtog Folketinget, at Danmark gik i angrebskrig i Irak. En klar følge af 11. september. Stemmetallene i Folketinget var dybt foruroligende, og for mange deriblandt Ben Sørensen betydede en dyb mistillid til Folketingets realitetssans og evne til at prioritere. Det var sådan, at 61 folketingsmedlemmer stemte for, 50 imod og 68, altså langt mere end en tredjedel, var fraværende. Ben Sørensen og andre er selvfølgelig bekendt med, at reglerne om, at et medlem kan aftale med en anden at blive væk, et socialdemokratisk medlem kan udblive, hvis en venstremand også holder sig væk. Men 68 medlemmer af Folketinget, det er alligevel mange, de fandt, at andre ting var vigtigere end beslutningen om at gå i krig med tab af soldaterliv til følge. Og dertil kom, at beslutningen, udover at være tåbelig og var truffet på et forkert grundlag, var i klar strid med grundloven. Grundloven var sidst blevet ændret i 1953. Det var et år, hvor den kolde krig var, hvad man kunne kalde næsten absolut bundfrossen. Koreakrigen rasede. Den amerikanske præsident Truman havde truet endnu med at anvende atomvåben. Og herhjemme i Danmark, der var det også kolde tider. Alt var fortsat rationeret, og det danske folk levede i en frygt for en ny krig, der nu endnu kunne blive en atomkrig. På det tidspunkt blev der fremlagt et nyt forslag til grundloven, et grundlovsforslag, der fulgte Napoleons råd. En grundlov skal være kort og uklar. Allerede i forslaget indførtes en paragraf 19.2. Ved forelæggelsen i Rigsdagen den 10. februar 53 sagde det daværende medlem af Grundlovskommissionen og regeringspartiet Venstre, parlamentarikeren Ellegaard, at militære magtmidler kan kun anvendes som forsvar mod et angreb eller som sanktioner i overensstemmelse med de forenede nationers pagt. Det er klar tale, og det var den formulering Rigsdagen, altså Folketinget dengang, vedtog. Og det var den, som den danske befolkning stemte om ved folkeafstemningen den 28. maj 1953. For en vedtagelse skulle der afgives minimum 45% ja-stemmer, altså 45% af de stemmeberettigede.
Det skete, men der var kun 20.000 stemmer i overskud. Ganske få. Uden paragraf 19.2 er det manges opfattelse, blandt andet Bent Sørensens opfattelse, at loven ville være faldet. Efterfølgende så blev grundloven vedtaget af et enigt Folketing. Og for at lette alle involverede, så er definitionen af den her grundlovsparagraf, altså paragraf 19.2, indført i Karnovs lovsamling. Et digert værk. En formulering, der er godkendt af juridiske professorer og fakulteter, minister og politikere, og i 54 år var der faktisk ikke nogen stemmer imod. Men så skete det i 2005, at 24 borgere, eller på nydansk Concerned Citizens, anlagde et civilt søgsmål mod statsministeren for at have brudt grundlovens paragraf 19.2, i det den gældende fortolkning af paragrafen stadig stod at læse i Karnov. Og efter en nærmest surrealistisk behandling nåede landsretten frem til, at vi, sagsøgerne, hvoriblandt Bent Sørensen og Inge Lefkevang, ikke havde nogen søgsmålskompetence. Med andre ord, at danske statsborgere ikke skulle have interesse i at vide om deres politikere, som de måske skulle stemme på ved næste valg, om de havde brudt grundloven. Efter afgørelsen ankede sagen til Højesteret, og i 2005 fik sagsøgerne fri proces. Året efter, i 2008, så de til deres store forbavselse, at definition og forklaring på paragraf 19.2 var fjernet fra Karnovs lovsamling. En lang og indviklet sag, en sag, som er skildret i en nyttig pamflet, også af Bent Sørensen, som hedder Tavshedens mur. Men jeg skal ganske kort forklare, at uden nogen overhovedet havde anmodet derom, og uden nogen diskussion, så var det blevet fjernet. Og det ansvarlige for det var højesteretsdommer Jens Peter Christensen. I 2008 så kom sagen for Højesteret, og de 24 sagsansøgere havde bedt om, at de fik søgsmålskompetence, og sagen hjemvistes til landsretten til behandling. Statsministeren havde bedt om at opretholde den manglende søgsmålskompetence og dermed at få afvist sagen. Dommen faldt den 10. marts, og det var en dom, som var og er rystende for dansk retspleje. I behandlingen deltog 9 dommere, fordi sagen var særdeles principielt, og blandt de 9 var samme Jens Peter Christensen. Højesterets dom konkluderede, at sagsøgerne ikke havde søgsmålskompetence, men så fortsatte den. Alligevel ville den udtale sig om sagens substans, og uden at det her spørgsmål overhovedet var drøftet i en foregående instans i løbet af retsforløbet. Altså den indgående drøftelse mellem forsvar, anklager, afhøring af vidner osv., som man normalt ser i en dansk retssag, den havde ikke fundet sted. Med andre ord, det var en beslutning, der var i åbenlys strid med dansk retspraksis. På basis af de 9 højesteretsdommeres egne meninger konstaterede de, at det var Folketingets ret at gå i krig udenom FN. Ikke alene i 2003, men også i fremtiden. Hovedargumentet, for som sagt, så var der jo ikke tale om beviser, det var, hvad man kunne sige, man kunne vel ikke forestille sig, at danskerne i 1953 ville overlade det til 15 medlemmer af Sikkerhedsrådet at bestemme frem for det folkevalgte Folketing. Jo, det kunne man netop. Og det var derfor artikel 19.2 i grundloven kom med, og i øvrigt derfor, at grundloven overhovedet blev vedtaget som før nævnt. De henviste ikke til stemmetallene i 2003, og ej heller til den spektakulære forsvinden af kommentarerne i Karnovs lovsamling, netop da ankemuligheden var blevet realiseret. Og hertil kommer, at Højesteret overtrådte også grundlovens paragraf 3, den artikel eller den paragraf, som beskriver opdelingen i en udøvende, en lovgivende og en dømmende magt. Med denne dom havde den dømmende magt frataget den lovgivende og den udøvende magt til at sige nej til et lovforslag. Summa summarum på et langt og indviklet retsforløb. Terrorlovene har afgørende signifikant forringet den almindelige borgers rettigheder. Den udøvende og dømmende magt har sat grundlovens grundprincipper over styr. Borgerne er ikke længere beskyttet,
Og de ord, som står på bygningen, at med lov skal man land bygge, er blevet gjort nok så grundigt til skamme. En ateist, som jeg, altså, skriver Bent Sørensen, må nu i mangel på højere magte sætte min lid til dronningens nytårstale, der slutter med det valgsprog, hun har arvet efter sin far. Gud bevarer Danmark. For straffeloven, grundloven, regeringen og højesteret gør det jo ikke længere efter 11. september. Tak for ordet. Og det var en tale, som jeg havde fornøjelse af at læse på vegne af Bent Sørensen, som er leder og stifter af det, der hedder Antitorturstøttefonden, sammen med læge Inge Glæfke. Tak for ordet, og held og lykke med den fortsatte demonstration.